Nu. Okay, det vi så vil bevise nu, det er, at hvis f den er både positiv, voksende og kontinueret, så er mærke af x lige med f af x. Og positivt, det vil så sige, at den er til højre for y-aksen. Den er voksen, det kan vi jo se, at den stiger. Og kontinueret, det betyder, at vi kan tegne grafen uden at løfte kridtet fra tavlen. Som vi kan se her, så har vi tegnet nogle ting ind. Vi har tegnet x0 ind, og vi har tegnet x ind. Og så har vi fundet det her, det er m. Så det er arealet mellem f af x0 og f af x. Og mellem x-aksen og f-grafen. Og fra tidligere så ved vi, at vores hældning her a, det er y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og for at finde arealet af den her m, så skal vi tage det her stykke fra x til y-aksen, som også hedder a af x, altså hele det her stykke, og minuse med x, eller a af x0, som er herfra og hertil. Så vi har en stor firkant, eller en stor figur her, og vi minuser med en lille figur, og så har vi m. Og det er så det, vi har skrevet herovre. M er lige med a af x minus a af x0. Det vil også sige, at når x nærmer sig x0, så er a af x minus a af x0 divideret med x minus x0 lige med f af x0. Og så kan vi så igen sige, at f af x0 er mindre end igen a af x minus a af x0 divideret med x minus x0, som så er mindre end f af x. Og der kan vi så se over på grafen, at det her stykke er større end f af x0, og at det er mindre end f af x. Så det afgrænser ligesom m. Og så bliver vi lige herovre ved grafen. Vi ved jo, at arealet af en rektangel, det finder man ved at sige h gange g. Og i det her tilfælde, så hedder det jo så f af x0 gange med x minus x0, som jo så er det her stykke. Og det kan vi tegne som en rød firkant. Den her firkant eller rektangel, den er så f af x0 gange med x minus x0. Mens at f af x, som jo er det her stykke helt herop og ud over grafen, så hedder f af x gange med x minus x0. Og så kan vi se, at vi har en lille rektangel og en stor rektangel. Og vores m må så være et sted imellem de her to firkanter, som vi kan se. Og det leder os frem til, nu går jeg herover. At f af x0 gange med x minus x0, som var den røde firkant, må være mindre eller er lig med a af x minus a
var m, som så må være mindre eller er lige med f af x gange med x minus x0. Og nu har vi jo en utrolig lang ligning, og der kan vi så dividere igennem med x minus x0, så vi får at f af x0 er mindre eller er lige med a af x minus a af x0 divideret med x minus x0, som så er mindre eller lige med f af x. Og som tidligere, så når x nærmer sig x0, så er a af x minus a af x0 divideret med x minus x0 lige med f af x0, og derfor er det her rigtigt. Og dermed er vi kommet frem til, at